De hellige skrifter læser man om den tid, som ligger længst tilbage. Den tid, hvor man gik i tid, der har skidt en fiskriger. Hans visdom gav ham kraft til at kreere en sten, som kan give evigt liv. Den vise kriger mærkede magten overtage hans krop. Han besluttede at lægge en formular over stenen, så kun den udvalgte kunne finde den. Og kun bruge den til gavn, når den bliver forenet med livets port. Hvis stenen ender i de forkerte hænder, vil der blive evig lidelse og ødelæggelse. Jeg løber lige en tur. Mester! Shin, få fat i de hellige skrifter. Det er vigtigt, at ikke få fat i stenen. Du må stoppe ham. Jeg vil ikke skuffe dig, mester.